Hej og velkommen til endnu et afsnit på MoveTube. I dag der skal vi lære at spille Quang med Anders Mattesen. Og sådan her lyder alt det, som vi skal lære at spille i dag. Her er en historie om en dreng, der hedder Quang. Han er 7 år, bor i Thailand, og hans arbejdsdag er lang. Han står tidlig op om morgenen og går meget sent i seng. For Quang har nok at se til, skønt han bare er en dreng. Hver morgen klokken 4:45 går Quang alene ned. Gennem tårne kratter og tisler til en båd ved flodens bred. Og vandet det er mørkt og koldt, men familien har gæld. Så han dykker efter perler, for det meste uden held. Så hvordan kan du dog sige, at du ikke er tilfreds? At din far er dum og din mor er sur, dine lektier giver dig stress. Du har alt hvad du skal bruge, du har tøj og flæskesteg. Der er 1000 børn i verden, der ville ønske de var dig. Når vi skal spille verset i den her sang, så skal vi først og fremmest bruge et lille fingerspil, som jeg hurtigt vil lære. Fingerspillet er, hvis vi eksempelvis tager det på en C, så spiller vi først den 5. streng, så spiller vi den 3. streng, så spiller vi den 1. og den 2. streng samtidig, og så spiller vi den 3. streng igen. Og det gør vi ved at bruge de her 4 fingre, altså vores tommelfinger, vores pege, vores lange og vores ringefinger. Vi placerer tommelfingeren på den 5. streng, og så pege, ringe, pege, lange og ringefinger på den 3., 2. og 1. streng, så man har fat i de her 4 strenge. Så spiller man først den 5., den 3., den 1. og den 2. og den 3. Så mønstret siger... Og det er det mønster, der gennemgår igennem hele verset. Det vil jeg anbefale dig at lære. Du skal dog selvfølgelig rykke din tommelfinger alt efter hvilken akkord du har, og alt efter hvor mange strenge du normalt vil spille, når du spiller akkorden. Så på C'eren, der er det den 5. tommelfinger, skal være på. På eksempelvis en D, der vil være den 4. og på en G, der vil det være den 6. den øverste. Det kommer også til at gennemgå, når jeg tager akkorderne. Når vi skal i gang med selve akkorderne, så er der 4 linjer. På hver linje er der 4 akkorder. Den første linje, den siger C. Til en G, til en F og til en C. På C'eren der er det den 5. streng, vi spiller med tommelfinger. Så går den videre til en G, hvor det er den 6. streng. Til en F, hvor det er den 4. streng. Og til en C, hvor det er den 5. streng. Så C'eren er den 5., G'eren er den 6., F'eren er den 4. Så går vi videre til næste linje. Næste linje siger F, C, D og G. Så det var altså F, hvor det er den 4., C, hvor det er den 5., D, hvor det er den 4., og G, hvor det er den 6. Det var linje nummer 2. Linje nummer 3 er fuldstændig identisk. Det vil sige, linje nummer 3 siger også F, C, D, G. Så kommer den sidste og 4. linje. Den starter ligeledes på F. Så går den også til C. Så går den til G, og så slutter den på en C, hvor den bare ringer ud. Så hvis vi i lidt langsom version tager hele verset, så siger den fra starten af C, G, F, C.
F, C, D, G. Igen med F, C, D, G. Og så sidste linje med F, C, G, C. Nu tager det lige en sidste gang, hvor jeg også bare lige prøver at køre sangteksten lidt langsomt henover, så du kan sætte det hele sammen. Vi startede på en C heroppe, men ellers så vil jeg bare lade dig kunne se akkorderne, og så prøve at lade sangstemmen forklare, hvordan det hænger sammen. Her er en historie om en dreng, der hedder Kwan. Han er 7 år, bor i Thailand, og hans arbejdsdag er lang. Han står tidligt op om morgenen og går meget sent i seng. For Kwan har nok at se til, skønt han bare er en dreng. Og det var hele verset. Når vi skal spille omkvædet, så er det ligeledes inddelt i 4 linjer, hvor at linje 2 og linje 4 er fuldstændig identiske med verset, så det er kun linje 1 og linje 3, der adskiller sig. Men det er præcis de samme akkorder, der kommer ikke nogen nye akkorder ind i. Vi spiller ikke fingerspil i den her version, som vi har lavet af Kwang her. Vi spiller strumming, så vi laver et mønster og siger 1, 2 og så 3, 4 og så 1, 2 og så 3. 4 og så ned, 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 op, ned, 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 op, ned, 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 op, ned, ned. Det er også den rytme, som vi kalder 4/4 med mellemslag, som du kan få en endnu mere udførlig introduktion til her på vores YouTube-kanal, hvis du bare søger på 4/4 med mellemslag. Nu vil jeg gennemgå omkvædet linje for linje. Linje nummer 1, den siger F 2 gange. Og C 2 gange, og G 2 gange, og C 2 gange. Linje nummer 1 var altså F 2 gange, så er det C 2 gange, og så er det G 2 gange, og så er det C 2 gange. Linje nummer 2 er den samme som linje 2 i verset, så den siger altså 2 gange F, 2 gange C, 2 gange D og 2 gange G. Så det var 2 gange F, altså linje 2 var det 2 gange F, 2 gange C, 2 gange D og 2 gange G. Linje nummer 3, den siger F, C, F, C. 2 gange på alle anslagene, så altså 2 gange F, 2 gange C, 2 gange F, 2 gange C. Linje nummer 3 var altså bare F, C, F, C. Linje nummer 4 siger 2 gange F, fuldstændig som verset gør, så siger den 2 gange F, 2 gange C, 2 gange G, og så en C, der ringer ud. Nu prøver jeg at spille det langsomt, mens jeg lige siger akkorderne henover, som jeg tager dem. Så vi starter med F til C til G til C til F til C til D til G til F til C til F til C. Som du måske har lagt mærke til, så starter alle linjerne i omkvædet på F til C. Så det er en god lille huskregel, du kan bruge for at have lidt lettere ved at huske dem. Alle sammen starter på F og så et C. Og så er linje 2 og linje 4 de samme, som de var i verset. Og
det er egentlig bare hele omkvædet. Jeg kan lige hurtigt prøve at tage det, hvor jeg synger stille og roligt henover, så du kan høre sammenhængen. Så hvordan kan du dog sige, at du ikke er tilfreds? At din far er dum, og din mor er sur, dine lektier giver dig stress. Du har alt, hvad du skal bruge, du har tøj og flæskesteg. Der er 1000 børn i verden, der ville ønske, de var dig. Og det er helt omkvædet. Det var alt for denne gang på MoveTube. Jeg håber, at du kan bruge videoen, og den kan være med til at lære dig det her nummer, Anders Matthesens Quang. Hvis du har nogle spørgsmål, så stil dem ned i kommentarfeltet, så sidder jeg klar til at svare på alle sammen. Og jeg håber meget, at du har lyst til at subscribe her til vores YouTube-kanal. Så får du nemlig besked næste gang, vi er klar med endnu en ny video. Tak for denne gang. På gensyn.